Ready? Are you ready, Steve? Kom ind med 4 tog, tog ned og ølstog. 3 hjul og en mas var på deres plads. Før jeg var klar, så stod min øl og bar. Andersen siger kun 13 spirer. De smagte bedre, da de kostede en tier. Ved væggen der sidder Dupont og Dupont, alias Helge og John. Jeg fodrer ølkasse, en 20'er fra lommen. Endnu en grund til at komme, endnu en grund til at komme. Kom ind med 4 tog og gik ind og ølstog. Lone hun spørger, en 47. Folk kommer langvejs fra, for den gode stemning her. Helt fra Aarhus og Thailand af. Her er noget for alle smag. Vi sande habiter og folk med nitter. Mennesker mødes, historier fødes. Ned over ølstog, det er der klar. Sådan er det bare, sådan er det bare. Kom ind med 4 tog, turné og ølstog. Altid højt humør til at være lidt skør. Det kan dog være toget, bare man er glad i låget. Godt få lidt røg, når nu man endelig er kommet i bøj. Jo, jeg kom ind med 4 tog, og jeg tog ned og ølstog. Ja, jeg tog ned og ølstog. Ja, jeg kom ind med 4 tog. Jo, jeg kom ind med 4 tog, og tog ned og ølstog. Come on.